Sommeren er forbi nu. Ej, nu skal jeg nok lade være med det. Jeg ved godt, det lyder meget bedre end C.V. Jørgensen, så jeg skal nok lade være med at synge for meget. Men det er den. Det er september nu. Og selvom det virker til, at vejrguderne de benår os med lidt godt vejr herop til weekenden, så ved jeg jo rent faktisk ikke, hvor lang tid nu, at vi kan være heldige, der er godt vejr. Så det er mere at udnytte enhver form for mulighed for at komme ud lige og lufte den gode gamle Ford. Fordi lige om lidt, så er det vinter, og så kan man ikke køre i den mere. Så jeg har valgt at køre en lille tur på eventyr. Men første opgave, det er at gøre noget ved de her ruder her rundt, fordi der er simpelthen nogen, der har græsset dem til i kalkvand og alt muligt andet forfærdeligt. Så det skal vi lige have gjort noget ved. Nogle gange så kan jeg godt sådan begynde at stene lidt over, hvad der egentlig gik galt for altså datidens servicestation. Altså tankstationen, hvor man kørte ind, og klokken ringede, og ding ding, og så skulle vi have fyldt, jeg skal gerne bede om blyfri fra en femmer. Du ved, jeg er ikke så gammel, at jeg selv har oplevet det der, men det er som om, at man sælger mere bleer og milkshakes på tankstationen, end du rent faktisk sælger noget til bilen. Har du nogensinde tænkt over det? Hvad skete der egentlig? Hvad gjorde, at man ikke som tankpasser løber ud og fylder på for dem, der stopper ind og sådan nogle ting? At det bliver mere sådan et supermarked med benzin, end det rent faktisk er en servicestation. Men det var fandme dejligt lige at få vasket ruderne. Jeg har det sådan, og det kan måske være, at du har det på samme måde, at køre en tur er faktisk lidt ligesom at se fjernsyn. Se landskabet sådan køre forbi lige så stille og roligt, og se hvordan virkeligheden den ser ud. Det er fuldstændig lige så godt som at se en film. Det gode ved det er så, hvis man lige kan sætte lidt musik til os. Nu er desværre mit anlæg er løbet tør for strøm, og jeg tror ikke, jeg har et stik med til det. Men det må jeg jo lige finde ud af, om jeg har. Men her er skønt. Der er fandme fedt med flot. Jeg har besluttet mig for, at vi skal gå en tur i Mols et sted. For det er faktisk et sted, jeg ikke er så tit. Eller i hvert fald inden for de seneste år ikke er kommet så tit. Men det er blevet til rigtig meget nu her, fordi der er plads. Og der er ikke så mange mennesker. Og der er fred og ro. Så det er der, vi kører ud nu. Ah, men det er altså bare smukt, smukt, smukt. Forresten, lige mens jeg har dig. Den danske brumbas og jeg var ude for, det er vel ved at være en lille måneds tid siden, hvor jeg var oppe og besøge ham, og vi kedede os, og så blev vi enige om, skal vi ikke prøve bare lige at filme lidt af min Ford, og sådan lige, du ved, lave et eller andet. Og det endte så ud i, at han lavede nogle mega fede billeder af min Ford, og så lavede vi sådan en halv times interview på hans kanal. Jeg lægger link til begge videoer hernede i beskrivelsen. Der er du meget velkommen til at tjekke dem ud. Men så tillod jeg mig at lave et sammendrag af de fede billeder, han lavede, og det musik, han lagde under. Og så udklip fra det interview, altså hvor jeg sådan snakker om den, til en lille montage på, jeg tror, den er et par minutter. Jeg hedder Christian Drastrup, 37 år gammel. Bor i en lille by lidt nord for Aarhus. Og går og hygger ligesom dig med nogle YouTube-videoer. Den her Ford har jeg haft i 8 år. Den er kønt langt fra, og langt fra kønt. Fra første færd, at jeg ejede den her bil her, så satte jeg mig ind i den, og så drejede jeg nøglen, og når man gjorde det, så vidste man, så havde, der var ikke noget, jeg skulle nå.
Jeg skulle ikke noget sted hen, jeg skulle ikke nå noget. Vi tog det bare på gefylen. Og så pluder den her bil afsted, og du kan nærmest høre hver en lille bold inde i den, der raller og rasler, og du lytter efter, hvordan lyder den i dag i forhold til, hvordan lød den i går, og er der noget, jeg skal gøre noget ved? Jamen det kan noget, det kan bare noget helt specielt. Altså den kan have gode dage, og den kan have dårlige dage. Så er der en dør, og den skal lukkes på en helt bestemt måde, og hvis det bliver lidt for varmt, så har jeg et panel for eksempel, der giver sig en lille bitte smule, og så sidder det fast i døren, når du åbner, og det skal man lige vide. Og man skal lige vide, at ved nedgearing, når man kommer kørende omkring et kryds, så slår den altså igen, hvis du ikke giver den det rigtige gas og sådan ting. Du er med til at køre den her bil. Du sætter dig ikke ind bare at køre den ned og handler, du er med til at køre den, og du er med til, at det skal gå godt. Så den har en eller anden sjæl. En anden charme ting, jeg synes, der er ved den her, det er, at hvis du kigger på den i profil, så er den fuldstændig ligesom man ville tegne en bil, når man var 7 år gammel. En firkantet kasse med en skrå kasse ovenpå, og så 2 runde hjul. Det er en ældre frue. Så den her står med det patina, den her den kommer til at stå med. Den kommer ikke til at blive shined mere eller mindre op. Det kan godt være, at den lige får et par nye sæder. Så er der sgu pitstop ved Skøds Hoved. Skøds Hovedhavn ligger lige derovre. For at se, man kan kigge ind til Aarhus. Det er næsten lige før, man kan kaste en sten derovre. Nu kan se det hele. Lisbjerg forbrændingen. Og hele vejen ind til Aarhus. Fanden flot. Isbjerget. Lighthouse. APM-terminalen. Søsterhøjantennen. Det er der. Det hele. Så det er helt perfekt. Så jeg vil lige sætte mig her. Og så vil jeg lave mig selv en kop kaffe, tror jeg. Det er lang tid siden, jeg har gjort det. Nu kommer der lige sådan en vaskeægte, mange har spurgt. Men der kommer lige sådan en lille information til borgerne om samfundet. Ops, hvad hedder det? Der er nogen, der har spurgt mig omkring den her kaffekværn, som jeg fik i fødselsdagsgave. Hvad det er for en, og hvor man kan få den henne, og alle sådan nogle ting. Det er en GSI Outdoor, og jeg er ret sikker på, nu har jeg fået den i gave, men jeg er ret sikker på, at den er købt i Spidersport. Og jeg synes faktisk, den er ret lækker. Det giver noget helt andet at kværne sin egen kaffe, i stedet for at lave sådan noget instant hejs og alle de der ting. Og altså, det er jo simpelthen bare at tage denne her af. Åbne for kalorier her. Så skal man bare lige finde nogle kaffebønner. Og jeg arbejder stadigvæk på, hvor meget kaffe jeg egentlig skal komme i. Der er sådan en smart dimmer her på siden, som ligesom lige viser, hvor mange gram man kan hælde i. Og med den her kaffe her, jeg ved ikke om det er fordi, at jeg, altså det er stadigvæk lidt i testfasen det her, men jeg hælder sgu bare fuld skrald i, så meget den nu kan. Ej, duften af det her, det er bare helt fantastisk. Og jeg ved godt, alle kaffekonnoisseurer, de sidder og grimmer sig nu over, at jeg har valgt en eller anden dødssyg kaffe, men altså også lige slappe lidt af. Igen, vi er længt over instant. Og så har man egentlig håndtaget her, og det er så smart fikset sammen, at man lige kan tage den her af, og så lige vende den rundt, og så har du lige pludselig den her spilledåse mount her, eller hvad man siger.
fiskeri af. Sådan der. Dut. Så en her. Og så kører man. Så er der sådan en dims, der viser, hvad for en vej jeg skal køre. Så er det egentlig bare at grinde derudad, du. Whoop til Daisy. Så skal vi lige have kogt noget vand. Første vand fra Djursland. Det bedste. Og så ved jeg godt, at der står, at uha, du må ikke tænde denne her, mens den sidder på, fordi du kan eksplodere og alle de der ting der. Men det er altså kun, hvis man ikke passer på. Og jeg er en crime writer. Så jeg tænder den altså uden. Kan det bare lige få lov til at stå der og bare lige hygge sig? Det tager ikke lang tid at få det til at koge. Normalvist, så vil jeg jo på det her tidspunkt så bare hælde kaffebønnerne ned i krukken her. Men det giver en masse oprydning, fordi at når de bliver presset sammen dernede i, så, ja, så skal man jo have det ud, og det er ikke bare lige sådan til at skylle. Så jeg har fundet nogle kaffefiltre, som jeg vil prøve at putte sådan et kaffefilter i, og så lægge dem ned i det. Og fordi så er ideen, det her det er lidt svært at gøre med en hånd, så er ideen, at den ligesom tager... jeg har set det her, hvor det er nogen, de er sådan lidt større og sådan noget. Men jeg tror godt, det her det kan gå. Se, så er ideen, at det ligesom, når denne her, den kommer ind på, så vil den lige gå ned under vandlinjen her, fordi så kan kaffen lige få lov til at trække. Har den så ud til allerede at trukket lidt. Og så er ideen så, at så bliver kaffen inde i filtret, og så kan jeg bare tage filtret op og smide ud, og så er kaffekanden ikke fyldt med grums. Har den fået 10 minutter plus minus, så kan vi godt trykke den flaget. Så må vi se, hvordan det bliver. Jeg beklager jo den måde, jeg ligger på. Jeg ved ikke. Mester ser og hører 2016. Nå, nu skal vi have kaffe. Gå væk. Der er en dum flue der. Nu skal vi ikke have. Nu skal vi have noget kaffe. Efter at have stået så længe. Det ligner kaffe. Det er jeg nødt til at sige. Det ved jeg sgu ikke rigtigt. Nej, det er simpelthen bare skønt at sidde her lige så stille. Der er stort set ingen mennesker, og så bare lytte til havet, der bruser. Jeg sidder bare lige her og venter på, at jeg lige får lidt strøm på dronen. Jeg vil godt lige lave lidt, bare lige lidt dronefilm herude fra. I den forbindelse, så vil jeg altså godt sige, dedikere et stykke af min vlog til at sige tusind tak til Powerbanks. De redder min røv hver fucking eneste gang, fordi jeg er typen, der bare aldrig nogensinde får ladet mine ting. Så lige nu, der lader jeg det her kamera, og jeg lader mine dronebatterier, imens vi venter. Så må vi se. Den er tusse gammel, den her 20.000 Powerbanks ting. Men den holder fint endnu. Jeg ved bare ikke, hvor hurtigt. Man kunne nok godt få en, der kunne lade lidt hurtigere. Men skidt med det. Det virker. Og jeg nyder stilheden. Det er dejligt. Der er en kilde. Der springer sådan en kilde ud. Lige hernede i vandkanten. Det ser ret sjovt ud.
op, vi skulle på vejen igen. Nu kunne jeg ikke holde til at sidde og vente mere, men heldigvis så var dronebatteriet også lige ladet op, så jeg kunne lige lave lidt skud. Jeg ved ikke, det bliver okay, men jeg har stadigvæk meget at lære med den drone der. Men vi har jo lige et lille hængeparti, jeg har egentlig bare lige pakket løsligt ind i bilen, for vi har jo lige et lille hængeparti med, med den der kaffeting der, om den egentlig er blevet god. Men jeg tænker lige at køre lige herover på, på Skødshoved Havn, fordi der har de en skraldespand. Og så kan man jo lige putte det i skraldespanden og så videre. Nå, nu bliver det spændende at se, hvordan det forledes. Der er sådan rimelig meget grums ud over det hele. Det er ulækre fingre. Nå, jeg går lige i resten af det rent. Og så må det blive sådan. Jeg vil nu ikke sige, det er galt. Men det er lidt irriterende at skulle med alt det her grums og det lort her i, fordi det gør det jo altså lidt mere adbad. Kaffekanden, der kan man som oftest bare fylde lidt vand i, og så lige skubbe rundt, og så er det stort set ude. Det spændende liv med Christian Drastrup, hvor han gør kaffekanden ren. Så starter det store puslespil. Bil, du har der. Tak skal du have. Lå på. Så er den klar til næste tur. Hov, hov. Hvad skuer mit øje? Det er jo gourmet. Den gode superbrusen i tvæd. Han havde sgu lige en bitte leverstuhaj til 9 kroner. Og så lige verdens bedste rugbrød fra Sjulstad. Så jeg skal have en lun rugbrødsmad med lever på steg. Så nu kører jeg et eller andet rigtig hyggeligt sted hen. Og så sætter jeg mig og spiser det. Og så vil jeg faktisk sige, at det her, det blev dette afsnit af Christian Rastrup's vlog. Jeg håber, du har hygget dig. Det har jeg i hvert fald med at lave den. Og så ses vi bare lige pludselig igen. Samme tid, var jeg lige ved at sige, og samme sted, det siger man overhovedet ikke. Jeg skal øve mig lidt på at lave de her afslutninger her. Kan I have det godt? Hej hej.